Så må vi altså komme tilbage til det her herlige nummer med Peter Vist. Hey, good looking, og det må vi gøre i næste uge. Fordi de sidste par minutter skal vi bruge i London. Og byde velkommen til vores gode kollega og ven, Alexander Panson. Alexander, kan du høre os? Ja, det går tydeligt igennem. Good looking, good yes. looking, Robin. Den var til dig. Fik du den? Vi skal have den gode stemning. Ej, hvor lækkert. Jeg kan lige så godt afsløre, at hvis man er i London de her dage, så er der mange good lookings. Wow! Det er nogle gode dage herover. Sådan, Alexander. Hvor er det, du står lige nu? Jamen, jeg er lige løbet for at få forbindelse fra Underground. Nej, hvor jeg godt! Jeg er ved Piccadilly Circus. Ja! Yeah. Løbet op. Ej, det for at få forbindelse, fordi jeg vidste, du ville ringe. Så jeg tænkte, Når jeg det! Ej, men Alexander, ved du hvad, vi når lige akkurat at få, vi må lige høre, du har været i London siden i går. Hvad er dit indtryk af byen? Det er super, super fedt. Jeg er her med min familie her, og vi var over og se teater i musical i går aftes. Så et rigtig godt indtryk. Fantastisk! Rigtig godt indtryk. Og hvad var det, I så i går i teateret? Og vi så The Book of Mormon, tror jeg, det udtales. Så det var super fedt. Er du gal, de kan danse? Hold da op. Det vil jeg varmt, varmt anbefale til lytterne og alle på fredagsshowet, at London, at se musicals i London, det er så fedt. Det er simpelthen bare lige noget, man godt kan gøre på sådan en dejlig weekend her. Helt sikkert. Og i øvrigt, så er der faktisk ret mange herovre, som danskere herovre. Ja. Så vi har både kunne høre mange snakke dansk, og jeg har kunne se mange af mine venner på Facebook og andre steder, hvor de tager til London her i efterårsferien, så... Nå, hvor godt. Det er lidt af det hele. Ja, det må jeg da sige. Og hvad bor I på hotel, eller hvad bor I derovre? Ja, de bor på et dejligt hotel, så det, ja. Det er ret godt. Det er mig og mine fætter og kusiner, og så min elskede farmor. Ej, var det hyggeligt. Så det er en ren familietur. Ej, ved du, det er fantastisk. Det synes jeg, der er så godt. Det er super, super godt. Men Alexander, I skal være der til på søndag, og hvad skal der ske over de næste par dage? Hvad skal I lave? Til og med søndag, i dag, der har vi simpelthen gået, jeg tror, Kensington Garden, ja. Derinde derved, og så har vi simpelthen gået rundt. Vi har lige spist en fish and chips. Oh, og jeg har som sagt lige løbet ned for Underground op for at få forbindelse, så hvis jeg lyder lidt for puset, så er det altså. Og så ellers så har vi fået en god kop kaffe, og så bare gå rundt i shoppinggaden. Vi vil gerne over til Oxford Street nu her, og se, ja. Om der er nogle butikker, vi kan købe lidt tøj og sjov og ballade i. Ej, hvor hyggeligt. Og der er jo heller ikke så langt fra Piccadilly Circus til Oxford Street, meget bekendt. Så det er sgu ikke være så langt. Det håber jeg ikke, fordi vi har gået rimelig mange kilometer, når man kigger på skridtælleren. Så det... Sådan, jeg kan mærke mine fødder. Men hvad så, Alexander? Så er der så også lørdag og søndag til jer derovre. Hvad, har I nogen ting der, I skal ud og opleve, eller...? Jeg ved faktisk ikke, at vi har taget det meget sådan afslappet med, at vi bestilte musicalen om torsdagen, og så ud at handle og shoppe. Og så må man jo se, om der sniger sig noget mere musicalen. Det kunne jeg jo godt tænke mig personligt. Jeg har altid været sådan meget med musicals. Det er da fedt nok, men er det virkelig så godt, når det er jo i England, som folk taler om? Men det vil jeg altså sige, de var helt, helt fantastiske. Det blev du helt bidt af. I et stort nummer, hvor de bare bryder ud i stepdans og sådan. Nu vil jeg jo ikke afsløre for meget. Nej. Handlingen ellers, men det kan virkelig være en varmt anbefales, det kan det. Ej, det synes jeg er rigtig, rigtig godt, Alexander. Hvordan er englænderne dog? Har I fået mødt nogle af dem og snakket med dem, eller hvordan har det været? Altså, jeg synes, det har været svært at finde sådan lokale, men vi står alle sammen og nyder, det blev jeg enig om med min kusine Freja, at man stopper op og snyder folks britiske accent. Og sådan, at man lyder deres samtale, og lige står og kigger sådan. Der er mange, mange forskellige typer herovre, og det synes jeg er vildt spændende. Virkelig fedt. Det er altid godt. Det er altid godt at høre the traditional British accent. We love that. Yes, exactly. det er virkelig dejligt at have ferie også. det kan jeg da godt forstå at have nogle dage, hvor man kan koble lidt af, ikke? Helt sikkert. Det er virkelig... Nu skal mig og Michael, som jo snart skal... Vi karrierer lidt på fredagsshow, vi er jo allerede begyndt at forberede lidt. Ja. Så lige at komme over og få et par dages ferie, og så gå i gang med forberedelsen. Det er virkelig gør underværker.
Og vi kan jo lige sige, Alexander, for vi har kun lige et par få minutter tilbage, vi nævner, at næste fredag er du tilbage her i studiet kl. 12 ja, sammen med mig. Det kan du tro, jeg er. Selvfølgelig, Robin. og så skal du jo være vikar fra 14.30, når jeg skal mod Norge. Ja, det lyder godt. Det lyder spændende. Jamen, Alexander, skal vi ikke? Jeg vil bede dig om at hilse hele familien. Det skal jeg gøre. Jeg vil hilse mange gange. Så. Det må du endelig gøre, Alexander. Og så skal vi slutte med lidt Streets of London, har Jonas Berg fundet frem derude, så det kan ikke være bedre. Ej, hvor fedt. Jamen, Alexander, jeg vil sige tusind tak, fordi du lige vil være med, og så glæder jeg mig rigtig meget, til vi ses næste fredag. Ha' nogle god weekend i London, ikke? Ja, selvfølgelig. Tak, og god arbejdsløs det sidste. Tak for det. Hej, Alexander. God weekend. Hej.